Vi er de modige. Vi er kyllingerne. Vi er de selvglade og de selvkritiske. Det er os, der prøver grænser af. Vi elsker dem, der elsker matematik. Det er os, der får opmærksomheden. Og os, der skal ses med nye, milde øjne. Vi går aldrig ned på nudler. Vi er dem, der overrasker os selv. Og dem, der overrasker andre. Vi er dem, der altid er bagud med den næste opgave. Og dem, der aldrig er. Det er os, der prøver noget for første gang. Vi er de forelskede. Og dem med kærestesorger. Vi er de vildeste på floor. Når vi er sammen, kan et 4-tal føles som et 12-tal. Vi er de trætte. Og dem, der aldrig sidder stille. Vi er drømmerne og duksedrengene. Sportsidioterne og sofakartoflerne. Vi kommer alle vejene fra. Det er os, der er efterskolen. Bliv en del af det hele. Kom til efterskolernes dag.